Hej alle sammen, velkommen til min transfervideo. Så jeg, oh my god, det der headset her. Måske mit headset er lidt stykker nu, det er derfor jeg ikke helt kunne uploade her på det seneste. Jeg vil lige snakke lidt om de her transfer, der har været her på det seneste. Hvad jeg vil give dem af rating. Og det hele, så jeg vil starte med noget, en god transfer rent faktisk. Jeg vil snakke om, at byttehandlen er nemlig en speciel kort, som jeg vil sige er Bonucci er officielt skiftet tilbage til Juventus i bytte for Han var lidt der i stedet for Gonzalo Higuain. Jeg ved ikke hvordan han har fået en 25 rated over Dybala, men okay, lige meget, det var fint for altså. Bonucci og Higuain har lavet en byttehandel for, jeg tror det var 30 millioner, så vidt det hørte alle sourcene. Jeg har prøvet at fulde så godt med som muligt, så jeg har gjort alt hvad jeg kunne. Det står pris på forskellige steder. Men byttehandel var mellem Bonucci og Higuain, og så var der en tredje spiller fra Juventus, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og lige nu vil jeg lige prøve at finde. Det var ikke Cancelo. Det var vist en centerback. Hvis jeg ikke tager meget fejl, det var vist Caldara. Ja, det var Caldara. Så Milan betaler. Milan slipper Bonucci tilbage til Juventus, og så får de Higuain og ham der Caldara. For hvad, jeg kender ikke så godt om der Caldara, så han er en ung spiller, mange folk siger, at de siger, at han bliver den næste store centerback. Og det synes jeg er et rigtig skidt lavet business af Juventus. For hvad, jeg tror, at den eneste grund til, hvorfor Juventus har gjort det, er fordi det er sådan lidt, okay, vi har brug for et solidt forsvar, for jeg tror, de, vil gå, de går 100% efter Champions League, efter at de har signet Ronaldo, og har det der hold lige nu. Grunden til at jeg har slippet Higuain og ikke Pjanic er, fordi Higuain, ham kan det jo godt undvære, fordi ham har scoret mindre og mindre. Og en klub som Milan, som har brug for en god angriber, som Higuain er. Altså, jeg vil ikke sige, at han er en af de bedste i verden længere, men han er stadig en god nok angriber til at give en 15-17 mål i den her sæson. Så det vil jeg sige er en rigtig godt køb for både Milan og Juventus siden. For Juventus forsøger sig et forsvaret, og det samme gør Milan til en extent. Videre til den næste spiller, som jeg er lidt overrasket over skiftet til jeg ved godt, nogen af jer vil sige, at det er lidt gammelt, men jeg er ikke helt sikker, om det er rigtigt. Ham der Alexander Golovin er officielt skiftet fra han er officielt skiftet fra CSKA Moskva til Juventus. Og det er for 30 millioner. Jeg er ikke 100% sikker med det. Jeg tror, det er 30 millioner. Og det jeg ser bare allerede der, er lidt, hvorfor Juventus, hvorfor Monaco? Han er 28 år, og han har haft mulighed for at komme over i Chelsea. Så hvorfor ikke gøre noget andet med dem? Jeg vil ikke lige få en brok mig over det, jeg synes det er okay køb af det, fra Monacos side. Jeg synes bare, jeg forstår ikke det på Golovins side, han får ekstra penge i Chelsea, måske får han ikke så meget spilletid, men når man er 28 mand, come on, så går man jo efter spilletid jo. Higuain er rykket tilbage til Milan jo, en grund, som gjorde Bonucci jo. Nej, det var det. Og jeg prøver at finde efter de nye transfer som muligt, okay? Så jeg gør hvad jeg kan. Videre til næste spiller, som er skiftet fra den spanske Barcelona, nemlig Lucas Digne, officielt skiftet fra Barcelona til Everton. For 20 millioner euro, Jeg synes, det er en ret godt køb af Everton at købe Digne, fordi selvom han ikke var så god for Barcelona som backup, jeg kan stadig se ham være potentielt god nok til at være sådan helt okay. Ham kan det godt få noget ud af, mener jeg, til en extent at hvordan skal jeg sige det? Han er en god nok vesterbak til at slå Leighton Baines efter noget tid, fordi Baines han har været 33 nu. Og det er det, jeg vil bare sige, at rigtig godt køb lavet af Everton til at erstatte ham. Videre ind til den næste spillerkøb, og det er en, som måske ikke mange. Dammit, kom her, okay. Nej, det er ikke det. Okay, ja, jeg kan godt bruge ham. Det er en SPC, jeg lavede, og det er nemlig Velsarco, og det er en transfer, jeg er meget forvirret over. Hvorfor har Atletico Madrid solgt Velsarco? Og så er det købt som erstatning til ham. Santiago Arias, ja, det er ham. Altså ja, han var en god spiller i PSV, men jeg er lidt forvirret over, hvorfor. Er det ikke lige gamle? Han er 92. Han er 92. Ja, det er lige gamle. Jeg kan godt forstå, hvis han var en ung spiller eller noget, men jeg synes bare, han har været i så lang tid. Men
Altså, jeg ser bare skrive i kommentarfeltet. Arias gik for 11 millioner. Og jeg kan ikke helt huske, hvor meget om det var, Sarko gik for. Men jeg synes, det er et okay transfer for Inter. Inter har haft en rigtig god transfervindue. Først har de købt spillere som Nainggolan. Og så har de også købt mange andre forskellige spillere. Jeg prøver at fylde med så mange af dem som muligt. Stol på mig, det er svært at finde nogen. Det er for 6,5 for Simon Vesago. Det synes jeg er en ret billig pris, for en spiller af hans klasse. Altså, jeg vil sige minimum 12 millioner for sådan en høje bak der. Skriv i kommentarfeltet, hvis I er enige eller uenige. Jeg synes, det skulle have været Vesago for sådan lidt mere end 6,5, men okay. Ellers det, så kigger jeg kigger meget rundt her, kigger efter transfer. Som ikke er for gamle selvfølgelig, fordi jeg kunne sagtens snakke om De Vrij eller Samu, men de er nok lidt forsinket nu. Så en, der har indtil videre købt spillere som De Vrij, de har også købt, ja, ham, og de har også købt, Vesako nu. De har et ret godt hold. De har også Mora Nainggolan, Joao Mario har de også, tror jeg på lån. Og så har de også købt en unge angriber til, at hvis Carly blev skadet eller noget, undskyld, det var lige ude i motorcyklerne, der kørte udenfor. Ret irriterende. Men det er det, jeg vil sige, det er rent faktisk ret godt køb af Inter. Inter tror jeg godt kan give en konkurrence til Juventus. Men nok om det. Jeg vil sige, det er ret godt køb af Inter Milan. Hvordan det er gået her på... Jamen ikke... Nej, jeg skal på den der godt. Og Arias også ret godt køb. Videre ind til en anden spiller, som nogen af jer vil nok ikke helt tro på det. Den er blevet færdig for 2 timer siden. Det er en spiller, Jeremy Rotition, er officielt skiftet fra Montpellier til Wolfsburg. Og jeg tror simpelthen ikke på det der. Altså, der står, altså, det er en app, jeg følger med lige hurtigt, One Football App. Den siger, at det er for 5 millioner. Okay, er det mig her, der er sådan lidt forvirret over det, eller kan nogen af jer forklare til mig, hvorfor sådan en god venstreback som Rosillion går for så lidt, og så med Vesako og alt det der, det er sindssygt. Hvorfor det går så lidt for det? Det er det, jeg kigger meget for videre over, og tænker, at hvorfor går det for så lidt det der? Fordi det kunne sagtens have gået meget mere for dem der, altså. Jeg tænker, for en spiller for position minimum 10 millioner. Og for en spiller som Vesako med minimum 15-20 millioner. Og jeg prøver lige hurtigt at finde den sidste transfer, jeg går videre til de to største. Lad os se, hvor er det henne. Og jeg prøver også at finde nogle relativt nye, men jeg prøver også at finde nogle, som ikke er helt der for gamle eller noget. Sådan. Hvordan skal jeg... jeg prøver at forklare det sådan på en måde at være sådan lidt, okay. Den her spiller er gået... For eksempel, jeg vil ikke sige, at... Ronaldo officielt skiftet til Juventus. Ja, det har jeg sagt for 2 videoer siden. Det vil jeg ikke prøve at gøre. Det er derfor, jeg prøver at søge efter spillertransfer, og det er ret svært for mig at finde nogen. Ja, det var Caldara. Lad os se. Og mange af dem kigger meget på og tænker, at... Okay, ved du hvad, jeg tager de der 2 nye byttehandlere her nu. Fordi det er en, jeg lige fandt her for cirka, hvad, 3 timer siden. Eller undskyld, for cirka en halv time siden. Det er nok ikke helt de store nogen, og nogen af jer vil være sådan lidt, hvorfor kunne du ikke finde det her? Fordi det vil tage mig alt for lang tid at prøve at finde det. Og hvis jeg skal prøve at cutte det hele, det vil tage alt for lang tid om det. Og jeg vil gerne have videoen op til en relativt god tid. Den er cirka 36 minutter. Sådan på den tid der. Newcastle har lavet en byttehandel med... med Newcastle. Nemlig Dwight Gale tager til West Brom i bytte for... Salomon Rondon. De to kommer officielt til at bytte klubber. Det bliver nødt til at putte der her. Det bliver nødt til at... Sådan der. Og så bliver Dwight Gale taget til West Brom, og Rondon taget til Newcastle. En byttehandel, jeg ved ikke, hvor meget penge der er ved siden af, for det er en, der er helt ny og frisk. Og så til den her main event, som jeg vil sige er nok den bedste transfer i mine øjne, er nemlig Arturo Vidal fra Bayern München er officielt skiftet til Barcelona. Altså, det synes jeg er en fantastisk transfer lavet. Han er 31. Altså, jeg ser allerede nu, han bliver ikke noget wow, han er fantastisk.
Eller, han er en god spiller, men han er ikke en, der holder i lang tid periode. Han er en, der holder højst 3-4 år max. Og det vil jeg også sige, fair nok jo. Og det er derfor, jeg har det så lidt med at være... Altså, vi får 18... Altså, jeg er ikke helt sikker på det her, fordi nogle af dem siger, det er for 18, nogen siger 25, nogen siger, det er 32. Jeg sidder og skriver i kommentarfeltet, hvor det er henne, hvor meget det rent faktisk er, fordi så jeg ikke... bliver helt for videre over det. Og så fortsætter jeg videre ind til rygterne. Altså, jeg ser allerede nu mange af de rygter på forskellige steder, så... Jeg er ikke helt 100% sikker. Real Madrid er stadig interesseret i Thibaut Courtois, og der har været snak om, at efter der er Courtois ikke 100% sikker. Og grunden til at putte ham på igen er fordi, at der var snak om en artikel her, om Courtois bliver i Chelsea eller ej. Der er sagt i det rapport, at træner vil have en snak med ham. Og Courtois har sagt, at jeg vil ikke forlade, forlade Chelsea, men jeg er ikke helt sikker på, om jeg vil til Madrid. Og der er kun et uge til jo, til at vinduet lukker. Så det bliver interessant at se, hvad der sker for Courtois. Videre ind til de næste par... Jeg prøver virkelig at finde nogen... Jeg prøver virkelig at finde alle de der steder der, ikke? Fanden var det nu, det andre sted var? Ja, det er rigtigt. Jeg har brugt på Anton og skrevet på Rui Patricio. Eller vent, jeg tror han var med i min sidste video. Hvis ikke, så er det en ekstra confirmed transfer. Der har vi den anden spiller, jeg lige kom i tanke om. Det er rent faktisk, at... Forkert vej. Godt klart, det er en af dem i hvert fald her. Er nemlig United har besluttet sig for at gå tilbage efter... Harry Kane. Nej, driller. De går efter... Okay. Tak for det. Godt. De er interesseret i at købe Toby Alderweireld til... fra Spurs på 60 millioner, som jeg synes er en ret stor pris for at købe en spiller af hans kaliber. Det er enten ham, eller så går det ud efter. Og jeg vil allerede sige, at det her er ikke en særlig god vindue for Bayern lige nu. Er nemlig der snak om, at Manchester United er siden i panikken efter centerback. De er villige til at købe den skaderamte Jerome Boateng. Prøv at forestille dig Jerome Boateng tilbage i Premier League. Oh my god, det vil være noget af en transfer. Jeg ser, de er blevet bænket to linket, ikke på samme tid med, at United skal vælge mellem de der to der, eller hvem er de to klubber? Hvad helst gerne de der to, sådan, for eksempel, hvem kan det være mest enige om? For eksempel, hvis United igen, hvis Spurs vil gerne have 70 millioner for alt det men Bayern er villig til at sætte til 50, sådan lidt, okay, vi går efter Boateng så. Så Spurs får mindre, fordi... Ifølge hans kontrakt er det, han har et år tilbage eller noget, så det, eller to år, så det betyder næste år, at hvis han ikke er blevet solgt for 60-70 millioner, kan han gå for så lidt smule som 14-15 millioner. Som er meget billigt på nuværende marked. Lad os lige hurtigt se. Og ja, der har også været snakket om, det er en rygte. Det var derfor, jeg blev lidt forvirret med det, der tidligere er rent faktisk. Luka Modric er mulighed for at prøve at skifte ind til Milan. Og Real Madrid har sagt, at de vil ikke acceptere alt under hans buyout-clause, som er 600 millioner. Så det betyder, hvis Inter gerne vil have Luka Modric, en 30-årig midtbanespiller. Nej, en 33-årig midtbanespiller. Og jeg siger allerede nu, altså han er fantastisk og alt det, men der er ingen spiller, der er værd 600 millioner. Altså, jeg siger bare allerede nu, han er ingen spiller, der er værd 600 millioner. Og det synes jeg er sindssygt lavet af dem. Jeg kigger også lige hurtigt lidt rundt her, og lader mig også officielt, men jeg ved ikke, om jeg fik det med i min sidste video. Jeg putter mig ind alligevel. Lader mig også en officiel transfer til fra Monaco også. Jeg vidste, der var en spiller, jeg glemte også. Det var lidt meget. Jeg prøver at finde nogle sådan spillere, hvor jeg kan komme i tanker også om, at hvem der er blevet rygtet væk eller ej. Fordi jeg vil ikke bare putte spillere som, Koke er måske på vej til Chelsea, fordi det passer ikke. Fordi det er ikke en rygte, jeg har hørt. Som det egentlig jeg selv finder på. Det er derfor, jeg ikke er med at prøve at finde nogen, hvor det er sådan lidt... Jeg prøver at forklare det så godt som muligt. Altså, prøver at finde så realistiske, som jeg prøver at finde på computeret som muligt. Fordi mange af dem er også sådan lidt, for eksempel Dembélé kan gå ud på lån. Der var snakket om, at Jadon Mina er på vej væk, men Everton har sagt nej til sidst.
Det er derfor, jeg prøver at finde de nyeste og det bedste transfer. Det er ret svært at finde så meget af det som muligt på en gang. Og jeg vil også prøve at gerne finde nogle store transfer. Det skal ikke være sådan der... Åh ja, Malcolm er... Hvordan kunne jeg glemme Malcolm? Oh my god. Malcolm er også officielt skiftet til Barcelona. Hvordan kunne jeg glemme Malcolm? Det var pinligt. Okay, jeg ser mange gange undskyld. Malcolm er også officielt skiftet til Barcelona for 40 millioner. Der har været meget snak om, at Roma er lidt pisse over, at Barcelona fik ham. Så de ville til at sige, at prøv at høre, vi vil ikke have det der, vi vil gerne have en byttehandel. Så er det bare sådan, vi vil gerne have Messi. Bare sådan, what? Nej. Bare nej. Bare stop jer selv. Roma, altså. Og det er det, jeg vil sige lige hurtigt, at Malcolm er en interessant køb, for det er ikke en, der er sådan lidt, wow, han kommer til at være en af... Han kommer ikke til at være en starter for Barcelona, det tror jeg ikke. Han kommer til at være en på bænken eller noget. Åh ja, jeg kan også huske en anden spiller nu. Det er en, der er også blevet solgt her for lidt siden. Derfor jeg ikke helt husker ham, er nemlig Alex Vidal, hvis jeg skifter tilbage til Barcelona. Okay, jeg putter alle de nye transfer herinde. Så hvis jeg kommer i tanke om flere, så siger jeg dem bare lige hurtigt for 8,5 millioner. Sådan der. Mange gange udskyld for det der. Jeg prøver virkelig at gøre mit bedste. Okay, Italien. Inter. Har der været nogle spillere rystet væk, som jeg kan huske? Fordi jeg vil prøve at finde de nyeste, jeg kan huske, fordi... Jeg plejer aldrig rigtig at have siderne med mig. Fordi ellers er det sådan lidt... Og den spiller er blevet solgt, så sådan lidt... Nej, altså jeg synes det er lidt... Jeg ved ikke, om I synes, det er okay med det der, men ja, jeg synes, det er sådan lidt, nej, nah, det er lidt uprofessionelt. Det er derfor, jeg prøver at finde spillerne sådan her ved at huske dem så godt som muligt. For eksempel, jeg vil ikke sige, at Pjanic, han er ikke rigtig blevet rykket til nogen. Rygtet til nogen. Heller ikke med 3D. Men Suget er heller ikke rigtig blevet rygtet til noget. Er det virkelig alle rygterne her på nuværende tidspunkt? Nej, undskyld, Alexander er blevet rygtet til PSG. Altså, det snakker jeg om. Alexander er officielt blevet rygtet, altså jeg prøver at finde de to sidste spillere herfra. Altså jeg laver ikke engang show, det er næsten utroligt svært for der at finde nogle spillere. Lad os se. Tror jeg det er officielt skiftet, der ved jeg. Åh, vent rigtigt, ham der Viviano er blevet rygtet til, jeg ved ikke om det er officielt, til Sporting Lissabon for at prøve at finde ham. Så det er en anden spiller. Og så var det, hvem var det nu Roma var interesseret i? Det var interesseret i en spiller. Det var interesseret i en angriber, tror jeg. På grund af, at Tjekko er blevet så gammel, vil jeg sige, i fodboldårene. Jeg vil ikke sige rigtig ordentligt. Tjekko, hvad sidder det være med at komme til mit hjem og angribe mig om natten? Jeg prøver bare at gøre mit arbejde. Okay, lad os se. Det var vist... Åh ja, det var Dortmund, det rigtige. Kan I se, jeg prøver at huske så godt som muligt, men jeg har svært ved at huske tingene. Men nu har jeg den. Pulisic. Jeg laver engang show, der var snakket om, Dortmund er interesseret i at sælge Pulisic til enten Real Madrid, Liverpool... PSG og Manchester United, hvis jeg ikke tager så meget fejl. Det er ikke officielt. Jeg ved heller ikke, hvad det er Viviano. Er Viviano egentlig officielt? Han er officielt Sporting. Han er en confirmed transfer. Dejligt. Hvor... Han er garanteret sådan 200 gammel, hvor jeg bare sådan først kom i tanke om det nu. Bare sådan... ja, du har glemt det der. Lad os se. Åh ja, der er også blevet rygtet om, at rent faktisk... Det er ikke nogen, jeg finder på. Reigns er blevet rygtet til Chelsea, som... Jeg ikke helt kan finde på, hvorfor de vil gøre det, men... Ja, det synes jeg er en meget underlig transfer. Cazorla er også blevet solgt. Jeg kan bare ikke huske, hvorhen. Chelsea, hvad var det nu, det var? Der var også... Jeg stopper lidt med Hazard, fordi den var med i min gamle video, og jeg tror ikke, der var så meget snak om, at Hazard vil forlade så meget mere. William har snakket om, at jeg tror, han bliver, hvis jeg ikke tager så meget fejl. Jeg har virkelig svært ved at huske ting. Lad os se, de har Tammy Abraham tilbage. Jorginho officielt skiftet til Chelsea. Sådan den der, så har jeg fået det officielt ind. Yes! Mange af jer kan tage sådan, stop med det der. Og give os noget ordentligt transfer, dammit. Salah officielt skiftet til FCK. Okay, jeg stopper nu med det der jokes der. lad os se, hvad var det nu, jeg sværger på, at jeg kan huske, at Liverpool var, nej, vent, det var det hele jo, det er rigtigt, Alisson var jo den sidste købte spiller jo, jeg sværger på, at der var en ekstra spiller, de var interesseret i,
Hvorfor er I så svært ved at huske det her? Det var ikke noget... Nej, nej, PSG var ikke ind... Jo, jo, det er rigtigt. Der var den. I kan huske, at Real Madrid var en lille smule interesseret i Cavani. Der var sådan lidt snak om det. Jeg ved ikke, om det stadig er. Jeg putter lige det... Jeg glemte lige det, så... Jeg glemmer ikke, gjorde det. Men ja, det har været alle rygterne og confirmed transfer. Skriv i kommentarfeltet, hvis det er nogen, jeg har glemt. Og hvad sidder det, hvad man skriver dårlige videoer i tiden, for jeg gør mit bedste jo. Og plus, jeg har lidt svært med at få pakket den nye headset ind. Så ja, jeg håber, I nød den her video. Hvis I sidder, leave a like, subscribe til kanalen til her. Og jeg får sendt...